Godnat, og måske på gensyn i morgen tidlig. Og det er altså fra klokken 9 til cirka 10 i morgen tidlig. 11.30 er der igen transmission fra Le Mans, og der er også noget golf fra Danish Open. 12.35 transmitterer TV Aktuelt direkte fra Nidaros Domkirken i Trondheim, hvor kong Harald den 5. får kirkens velsignelse. 14.30 Sort, hvid og Eskimo. Det er historien om to kendte polarforskere, Peary og Hansens, der i 1906 hver fik en søn med to Eskimo-kvinder. 15.25 igen sport, søndagssport fra Danish Open og fra Le Mans. Og 16.55 kampen for livet og om gummitappernes kamp for et bevarelse af regnskoven i Brasilien. 17.40 Ugeavisen og 18.05 Bortført. Første del af en engelsk føljeton i 6 dele om ægteskabet mellem en engelsk kvinde og hendes pakistanske mand. Og kl. 19 er der Bamses billedbog. Og Sankt Hans aften ser sådan ud. Der er en TV-avis søndag kl. 19.30, der varer til kl. 20.15, hvor der igen er sport. 20.50 Danmark dejligst. I det tredje program i serien gøres der holdt på Læsø med hummerfiskeriet, strandingerne, tangtagene og den sære overtro. Og 21.35 Midsommernatrapsodi. Når Sankt Hansbålet er brændt ud og midsommervisen er sunget, så fortsætter den nordiske midsommernats trylleri. Musik fortolket af Radiosymfoniorkestret og Radiokoret, dirigeret af Steven Parkman og med Kirsten Olesen som fortæller. 22.30 Tankestregen. Else Lidegaard taler med den indiske atomfysiker Vandana Shiva om kønnets indflydelse på samfundet. Og kl. 23, Mit hus er et træ, det sidste af to programmer om den spanske arkitekt Antonio Guardi. 23.30 siger vi på gensyn. Og med denne sommerudsigt over Bramsnæs Vig skal vi til at slutte. Hvis I har lyst til at høre radio, så er det Alex Nyborg Madsen, der er vært i Natradioen. Vi siger tak for i aften, på gensyn i morgen kl. 9, og sov godt. Desmond Charles synes, den skulle være, så nu giver han den selv en chance.